Hej, jeg vil vise jer, hvordan man laver fyrværkeri i Minecraft. Man starter med at tage sådan noget, dem her, og sætter dem her. Så tager man så krudt, og så vælger man, nu går vi lige ind og vælger en farve først. Det er vigtigt, at man lige tager en farve. Det er lige her. Så tager jeg bare lige nogle farver. Og man kan også tage noget glimmer. Så kan vi tage noget af det her. Og noget af det her. Så har vi det. Så går vi herind i, tager sådan her, sætter dem her. Og det er lige meget, hvor meget jeg har. Og så tager jeg ind på farverne, så kommer der de her. Så kan man få lægge glimmer i. Og man får flere og flere farver i. Så tager man bare, så mange man nu vil have dem, så tager vi 12 dem her. Og så kan vi lave lidt flere farver. Så får vi 5 af. Så får vi fjerne den her. Så får vi sådan en farve. Så får vi fjerne den også. Så har vi de her farver. Så får vi fjerne den her. Nej, det kan man ikke. Nå. Så kan man bare tage en masse. Altså. Ja. Så når jeg har gjort det, så tager jeg krudtet, som jeg